Den dobbelte VM-kamp mellem Mikkel Kessler og Carl Froch sendes kun som pay-per-view. Du kan købe kampen hos Viasat, UC, TDC Home Trio eller Stofa. Det kræver, at du har en digital tv-modtager eller tv-kort, for at du kan se kampen. Du kan ringe 70 11 20 60 for at bestille kampen og høre mere. Du kan også se kampen på din computer på viaplay.dk. Få mere information på boksekampen.dk.